Hej, jeg vil gerne fortælle jer lidt om mohair og hvordan vi har arbejdet med det produkt igennem 30 år, faktisk lidt mere. Mohair det kommer fra en ged og ikke fra et får. Det er i øvrigt hår og ikke uld. Og når vi lægger vægt på det, så er det fordi det er to forskellige slags fibre, som arbejder meget forskelligt. Hvis man for eksempel ser på det stykke pels, jeg har her, kan man se, at hårene de skinner, de er blanke. Det gør det, fordi det er en fiber med en glat overflade. Selve håret har krøller og bølger, men overfladen er glat. Lyset reflekterer i en glat overflade, og ikke i en brudt overflade. Det er så et af de helt specielle kendetegn ved mohair, det er netop, at det er fint og glat og skinner, sådan lidt silkeagtigt. Mohairgeden kommer oprindeligt fra nogle områder, hvor der kan være banevarmt om dagen og iskoldt om natten. Og det vil sige, at den er afhængig af at have en pels, der kan beskytte både mod kulde og være til at holde ud og være i, når det er varmt. I sådan nogle områder lever der også andre dyr. Der lever ikke kun mohairgeder, men alle andre dyr, de har faktisk en underuld. Det er det, der ligger inde ved kroppen tæt og isolerer. Udenpå er der typisk dækhår. Dækhår, det er sådan lidt stivere hår. Dækhårene beskytter mod vand og vind. En mohairged har ingen underuld, og den har heller ingen dækhår. Hvis nu man sammenligner med et får for eksempel, så har et får fedt, eller lanolin hedder det hos et får, og det er det, der beskytter den mod at blive fugtig på huden. Mohairgeden, den oprindelige mohairged, havde faktisk næsten ingen fedt i pelsen, eller stort set ingen fedt. Hvordan er det så, at den kan klare sig, når den ikke har hverken underuld eller dækhår eller fedt eller noget? Den kun har et slags hår. Det kan den, fordi det ene hår kan det hele. Det er faktisk det, der gør, at mohair er utrolig temperaturregulerende. Hvis det ikke var det, så havde dyret ikke overlevet. Så havde det været uddødt for flere tusind år siden. Det, der sker, det er, når det glatte hår, når vand rammer det, så præller det simpelthen af. Og det, der isolerer, det er, at det er fine hår. Det er mange super fine hår tæt sammen. Den luft, der opstår imellem, det er det, der isolerer. Så er der nogen, der vil sige, at jeg synes jo, mohair er super varmt. Når jeg sidder om sommeren og strikker med det, kan jeg ikke holde ud. Så kan jeg så fortælle, at i naturen, så vil geden også søge skygge. Så det er ikke sådan, at den bare går i varmen. Men det er dog den pels, eller den fiber, der kan beskytte bedst i så bredt et vejrspektrum som muligt. Vi har selv haft mohairgeder. Vi havde mohairgeder i mange år. Vi havde mohairgeder i over 20 år. Nu er det efterhånden over 10 år siden. Da vi havde flest, havde vi over 200, nærmest 250 af gangen. Det var mange. Dengang havde vi mange geder i Danmark af mohairgeder. Der havde vi 4.000 på landsplan. Og i dag, det er der ingen, der må hænge mig op på, men jeg tror, vi måske er nede på omkring 400. Og det kan vi ikke lave en produktion af. Man kan lave i mindre målestok, og det kommer der nogle meget, meget fine resultater ud af. Men vores firma som grossist, der leverer til andre butikker, er afhængig af at have en leverandør, der kan levere i større mængder. Vi lægger vægt på, at vi får mohairen fra steder, hvor vi ved, at der er lagt vægt på dyreetik og arbejdsforhold. Og det ved vi gør, når vi får vores garner hjem fra Sydafrika. Det har ikke altid lige været så let. Sydafrika det er stedet i verden, der laver mest mohair. Det er dem, der har det bedste know-how, og der er ingen tvivl om, at det er der, hvor den fineste mohair kommer fra. Jeg skal lige sige, at dengang jeg havde mohairgeder, var jeg sikker på, at den fineste kom fra vores gård her. Men når jeg skal være helt ærlig, så kunne det ikke hamle op med de sydafrikanske. Når vi får garn hjem fra Sydafrika, så er det spundet af mohair, som har RMS-status. Det står for Responsible Mohair Standard. Det er en standard, som er lavet af en international organisation, non-profit organisation, og de kontrollerer, at tingene er, som det skal være, og det følger nogle bestemte guidelines, så vi ved, at det er, at dyrene har det godt. Sydafrika har også deres egen non-profit organisation, og de har også været inde over i flere år.
Og de startede faktisk for en hel del år siden, måske en 6-7-8 år siden, med at lave nogle regler, der gjorde, at man ikke bare kan for eksempel tage ud og klippe dyr, sådan som man nu har lyst til. Man skulle lære det først. Man skulle simpelthen på skolebænken. De lavede også andre tiltag omkring undervisning, handling af dyr, og på mange måder, eller på alle måder rent faktisk, sikrede sig, at vi fra vores side vil samarbejde med dem. Nu har jeg fortalt jer lidt om, hvor vores garn kommer fra i dag, men jeg har ikke snakket så meget om, hvordan vi selv gjorde dengang, vi havde gederne her. Dengang vi havde geder, vi startede i 92. Vi samarbejdede med en masse andre mohair-gedeavlere her i Danmark. Og vi havde organiseret sig således, at vi samlede vores mohair, fik det vasket, kæmmet, kartet, spundet og tog det hjem igen til vores forskellige mohairgårde. Vi havde noget, der hed Danske Mohairgårde, og vi solgte alt muligt, hvad havde med mohair at gøre. Vi havde tørklæder af forskellige arter, strømper og plæter og skind og jakker og huer og handsker og færdigstrikkede trøjer, maskinstrikket og håndstrikket. Og det forandrede sig så gennem mange år sådan i forskellige stilarter, langhårede mohairprodukter eller glatte, fordi mohair behøver ikke altid at være et langhåret mohairprodukt. Her ser vi et børstet produkt, super lækkert, men her er også et andet lækkert produkt, det er et glat mohairgarn. Det kan det sagtens. Vores mohairstrømper, de er jo heller ikke langhårede, det er jo også glatte, så det kan man sagtens. Det er kun et spørgsmål om, hvordan det bliver forædlet. Det vil jeg komme ind på et andet tidspunkt en anden dag. Det bliver ikke lige i dag. Jeg starter med at sige, at det var lidt om, hvordan vi selv arbejdede med tingene. Vi havde gederne her, som sagt. Vi havde rigtig, rigtig mange, har jeg også nævnt. Og vi havde delt det op sådan, at min mand han stod for det meste inde i butikken, og jeg stod ude ved gederne. Og jeg kan fortælle jer, når jeg står og fortæller jer her, så kan jeg godt røbe, at det var meget nemmere, når jeg stod med en ged i hånden, end når jeg nu kun står med nogle af tingene frem her. Der er bare et eller andet særligt med at stå med et dyr og fortælle om det. Det giver noget andet. Det bliver noget mere levende. Vi må nøjes med at forestille os det. Vi gjorde meget ud af at tage folk med ud og så fortælle om dyret. Ikke bare om nummer 7 og nummer 17 og hvad de nu ellers hed, men de hed jo også forskellige navne. Og mange af dem var rigtig tamme, og folk synes jo, det var morsomt, når de her geder kom løbende. Alle dyr, man tager sig af og er vant til at blive håndteret, bliver selvfølgelig mere sjov for folk end dyr, der bare går ude. Vores var utroligt tamme, eller rigtig mange af dem. Om vinteren, når de var i stald, så kom folk også og blev vist, eller fik vist gederne inde i stallen. Jeg havde et par hyrdehunde, og det også altid sjovt at arbejde med og få folk at se på. Og nogle gange holdt vi også åbent hus, hvor min mand han klippede geder, og folk kunne komme og se. Det her med at klippe gederne, det er jo sådan lige en sag for sig. De skal klippes 2 gange om året. Og når man tænker på, at mohairen bliver klippet, når hårene er 12-15 cm, så er det altså noget, der vokser. Vi snakker jo 2 cm om måneden. Så det er noget, der kan blive til noget. Min mand han havde vendt sig til at bukke sig ned, ligesom på gammeldags vis, stå og bukke sig ned, og så stod han der og klippede. Og han blev faktisk rigtig god til det. På et tidspunkt, så kunne han ikke rigtig klippe mere, og han blev nødt til det, for dyrene skulle klippes. Men vi blev enige om, at vi skulle reducere. Til sidst så havde vi 12 geder, og så sagde han, om jeg skal klippe 2 eller 12 eller 200, så gør det ondt, og så måtte vi jo tage den beslutning, at vi skulle af med gederne. Ellers skulle jeg have fundet en ny mand, men jeg kunne ikke finde nogen, der kunne klippe geder alligevel, så det var ikke en option. Så vi besluttede os for at sælge de sidste geder, og jeg ville egentlig ikke have noget med mohair at gøre, så for når det ikke var mine dyr, så var der ikke noget, der var godt nok. Der skete så bare det, at det blev med at komme folk og banke på døren og ville købe mohairstrømper og plæter, og selvfølgelig også lidt garn. Og på et tidspunkt sagde det, kunne godt være, at jeg skulle åbne øjnene og kigge udad og se, hvad der skete rundt omkring i verden. Og vi kendte til Sydafrika, vi vidste godt, at de var dygtige til at producere mohair. Og vi vidste også, at de bedste dyr var der, når jeg sådan, ja,
ville høre efter. Så det blev til faktisk, at vi tog ned og så på det, og jeg blev jo overrasket, fordi det var positivt. Det var så fantastisk. Og vi indgik samarbejde, og ud af det er der så opstået det firma, jeg har i dag, hvor jeg jo så er hovedsageligt grossist, men jeg har jo også bevaret min butik hjemme på gården, hvor vi stadigvæk sælger til private. I dag råder vi over en butik på ca. 150 kvadratmeter, men sådan har det ikke altid været. Til at begynde med havde vi gederne faktisk herinde, hvor vi er, og her bagved havde vi sådan et lille område med en butik. Og det var selvfølgelig kun noget midlertidigt at have butik nærmest inde i stallen, men der var jo en dør, der lukkede ind til butikken, mente vi. En dag der i starten kom jeg ud med, at der var kommet et par kunder. Jeg åbnede døren, og vi siger, at vi skal lige igennem stallen, så kommer vi hen til butikken, hvor jeg har lidt mohair til. Og der inde i butikken, der lå et par bundter garn, en lille smule mohairstrømper og et par skind og ikke meget andet. Og da vi åbnede døren ind til butikken, så havde gederne været der i forvejen, eller rent faktisk var de der stadigvæk. Så jeg kom ind med kunder og så gederne, der stod op på bordet og ud strikopskrifter. De havde svinet over det hele. Alt var et stort kaos. Og jeg blev faktisk lidt gal på gederne den dag. Men jeg kunne ikke gøre så meget om på det. Jeg kan bare sige, at de kunder kiggede lige så chokeret som jeg, og de kom aldrig igen. Til gengæld kom der mange andre. Vi fik styr på, at gederne var et sted, og butikken et andet sted. Og vi har siden da budt mange folk velkommen, som har været rigtig glade for at komme her. Og jeg vil også sige tak, fordi I har ville høre med, og måske kommer I forbi en dag, og så er I velkommen til at komme ind og kigge. Tak!